Madonna til dig og din fredag eftermiddag. Der er Elias i din radio efter et nyhedsoverblik, og efter du har hørt The Rasmus og In The Shadows lige om et øjeblik. K for Kims, det er Tommys automatiske telefonsvar. Læg en besked, når du har tykket af munden. Tommy, det er Olli. Hvor mange K'er er der i weekend? 1. Og det er præcis så mange minutter, der går, inden jeg er tilbage på fabrikken for at fylde bilen op. Vi ses! Den er ikke længere. K for Weekend klar. K for Kims. I Excelbyg får du altid god rådgivning til det gør-det-selv-projekt. Og vejledning til de rigtige materialer. Del dit resultat med #parcelhack på Instagram og vær med i konkurrencen om 10.000 kroner til Excelbyg. Se mere om Parcelhack på excelbyg.dk. Vi tænker tit tilbage på den rejse, vi var på som unge. Nu glæder vi os bare til at komme afsted igen. Tænk, hvis hun aldrig havde købt den kupon. Vær med i Lotto inden lørdag kl. 20. For personer over 18, regler og vilkår gælder. Spil med omtanke. Vi fejrer 25 års jubilæum hos Seng med masser af tilbud på senge og tilbehør. Kom ind og se de mange tilbud. Spar minimum 40% på alle Wonderland-senge. Og spar helt op til 20% på alle Auping-senge. Vi glæder os til at se dig. Seng. Vi er specialister i at finde den rigtige seng til dig. Har du husket at læse det med småt? Ellers kan vores juridiske eksperter tjekke din kontrakt. Business Danmark. Fagforeningen for salg og marketing. Bliv medlem for kun 167 kroner om måneden. Ring nu på 80 600 900. Harald Nyborg. Altid lave priser. Stålreol med 4 hylder kun 89 kroner. 500 eller 750 kilos trailer kun 3495. Tilmeld nyhedsbrevet og deltag i konkurrencer om fede præmier på haraldnyborg.dk. 120 år med altid lave priser. Hej, Leo Vegas her. Har du kontrol over dit spil, og har du styr på dine grænser? Pas på dig selv, når du spiller. 18 plus, spil ansvarligt. Leo Vegas, spænding her og nu. Hvad vil du være? Jeg vil være ligesom Steffen. Også ham, der skal penge til den nye bane. Steffen! I hele Danmark er der ildsjæle som Steffen, der sætter lokale projekter i gang. Og Sallingfondene støtter hvert år projekter, som ildsjæle har indstillet til deres lokale Føtex. Sallingfondene og Føtex giver overskuddet videre. Det er genialt, det der! Der er meget snak om, at teknologien overtager vores jobs. Men hos HK har vi sat teknologien til at arbejde for dig. Vi har udviklet appen HK Job, der matcher dig med dit næste job. Appen bliver hele tiden klogere på dig og dine ønsker, så du får din egen personlige jobsøger. HK. Sammen er du stærkere. Leder du efter underholdning? Spørg efter Mr. Green. How extraordinary. Spil med omtanke for spillere over 18 år. Velkommen til Mr. Green. Hos Bygma tager vi ansvar for vores fælles ressourcer. Med vores Take-Back-ordninger giver vi nyt liv til overskydende byggematerialer og affald. Godt for både dig, som skal dokumentere dit CO2-aftryk, og for miljøet. Besøg bygma.dk/takeback for at læse mere. Vi er Bygma, og vi er ikke farmatører. Spar det rigtige sted. I 365 discount får du Kokyo til en 10'er. Og kyllingebryst eller inderfilet til 35 kroner. 365 discount. Det rigtige sted at spare. Gå aldrig ned på udstyr. I Bygma har vi den højeste kvalitet af udstyr til professionelle. Et godt eksempel er de lækre sikkerhedssko fra Airtox. Gå i Bygma efter Airtox, så går du ikke forgæves. Bygma. Ikke for amatører. Det Faglige Hus har et super godt tilbud til alle lønmodtagere. Lige nu får du gratis fagforening i 6 måneder, når du også melder dig ind i A-kassen. Du sparer over 500 kroner. Meld dig ind på detfagligehus.dk. Danmarks billigste fagforening med A-kasse for alle. Hej, det er Leo Vegas igen. Husk nu, pas på dig selv, når du spiller. 18 plus, spil ansvarligt. Leo Vegas, spænding her og nu. Med Mambeno-appen kan du spare penge med lækre madplaner lavet med ugens tilbud i Rema 1000. Prøv gratis i 30 dage på mambeno.dk/Rema 1000. Få en lidt frækkere sommer med Skor.dk. Opret en gratis profil i dag og find en, du kan dele de lune netter med. Lige nu er der ekstra mange kvinder, mænd og par, der flirter løs på Skor.dk. Danmarks frækkeste mødested.
I Meny har vi altid god smag på hylderne. Og lige nu, Karolines køkken eller cheesy revet ost til 10 kroner, Sjulstad det gode rugbrød eller hvedebrød til 12, og 8 omhublommer eller 6 nektariner 20 kroner. Meny, vi holder af mad. Radio 100. Hos os får du den bedste musik fra 80'erne og 90'erne. Fra 0'erne og i dag. 100% god musik, 100% sjov. Radio 100. Her er nyhederne på Radio 100. Når to liv vikles ud af hinanden i en skilsmisse,